Mit navn er Trine Østergaard. Jeg er 22 år. Jeg spiller i FC Midtjylland, og jeg spiller højrefløj. Min styrke på banen er, at jeg er super hurtig i min kontrafase og en meget hurtig spiller. Min svaghed er, at jeg ikke er ret stor fysisk, og det er en meget stor ulempe i mit forsvarsspil. Min rolle på holdet er, at selvom jeg er ny her i truppen og til VM, så kan jeg byde ind med rigtig meget, specielt til det hurtige spil frem med banen.